Forklar, hvad smeltevarme (LS) er. Smeltevarme er den mængde energi, det koster at få 1 kilo af et stof til at gå fra fast til flydende form, hvis temperaturen allerede er ved smeltepunktet. I vands tilfælde er det 334 kJ per kilo. For at udregne is' smeltevarme skal man gange massen af is med vands varmefylde gange delta T af is ved vandet, plus med massen af vandet gange endnu en gang varmefylde af vandet gange delta T for vandet. At dette skal så divideres med massen af is endnu en gang, og så får vi L i is. Masseenheden her er kilo, mens energienheden er kilojoule, og temperaturenheden er sådan så ligegyldig, for der står delta T, og så er det altså ligegyldigt, om det står i Celsius eller i Kelvin. Ja, her ser vi så forsøgsopstillingen. I bægeret, som vejer 247,61 gram, ligger 239,3 gram vand, og en isklump, der vejer 25,42 gram. Da vi startede forsøget var vandet 30,5 grader Celsius, og da vi sluttede forsøget var vandet 20,2 grader Celsius. Delta T vand, eller vandet der var i bægerets temperaturforskel, er altså 10,3 grader. Vi antager, at systemet med is og lugten vand er isoleret, og derfor er delta is plus delta isvand plus delta e-vand lige med 0. Mere præcis ser formlen sådan her ud. Her har vi udregnet isens smeltevarme med vores egen data. Den er 491,97 kJ per kilo. Tabelværdien for is smeltevarme, eller vand smeltevarme, er 334 kJ per kilo. Vores ligger altså lidt over den her værdi, men det kan være på grund af fejlkilder, som at isen ikke har været helt ved smeltepunktet. Her har vi kontrolleret vores data ved at sætte dem ind i formlen, og det giver så 0, som det også skulle give. Forklar, hvad fordampningsvarme (LF) er. Fordampningsvarme er den mængde energi, der skal have til for at fordampe 1 kilo af et stof, der allerede er ved kogepunktet. Okay. Her ser vi forsøgsopstillingen, og vi har et bager med vand i, som står oven på en vægt, der fra starten var nulstillet, så den hele tiden måler vandets vægttab. Og så har vi en døbekoger, som er tilsat energimåleren. Så den hele tiden måler, hvor meget energi døbekogeren bruger. Det er, at vi har en energimåler, der måler, hvor meget energi der bliver brugt, og en vægt, der ligesom viser os vægttabet, gør, at vi kan få en sammenhæng mellem den forbrugte energi og vægttabet, og de her data, som vi får, kan vi så komme ind i en graf, som I kan se her. Okay, på x-aksen ser vi så tabet i kilo, og på y-aksen ser vi så energiforbruget, og hældningen af grafen er så 2032,2 kJ per kilo, som er fordampningsvarme. Det stemmer ret godt overens med tabelværdien for vands fordampningsvarme, som er 2257 kJ per kilo. Yes.